sammen. Velkommen til en ny video. I dag så laver vi er på Bagepark i et eller andet sted, en by, og vi skal så gå igennem nogle ting. Vi mødes den næste klip. Så vi er i gang med at spise, og jeg har spist min, så jeg skal tisse. Men jeg gider ikke. Der er en kat! Så er vi tilbage. Og vi leder til Thomas. Ved du godt, at Jeg leder lige efter Thomas. Vidste du godt, det var den samme ting, der kunne de fleste ting i verden? Ja. Lad mig vide. Nu er den el. Nu skal vi prøve. Nå, det nåede vi ikke. Nej, det er 1:30. Fuck, det er snart det der. Det er snart et eller andet. 1:30 om en time. Der skal vi ud og køre. Og lige pludselig skal vi komme bus igen. Og så skal vi over til, hvad det hedder. Så skal vi over til Kattegat Center. Og jeg går over til Thomas nu, jeg har fundet ham. Du har så fundet Thomas. Hvor? Hvad? Jeg ser en rød panda. Nå, du ser rød panda. No. Gucci. Svenja. Der er også en svæv her. Vi kan nok ikke se det. Gucci. Ej. Helt op stille. Den der mærkelige trus der er derovre. Ja. Jeg har lidt at rive min hals af. Okay. Skal I gå til Baku igen? Skal I gå til Baku igen? Skal I gå til Baku igen? Nu må du gerne. Hvad siger det? Nej. En lille mustache-abe. Den hopper. Det ser ret hyggeligt ud. Så lige vinduet. Hallo, Roland. Du kan følge med op. Men jeg tror ikke bare, at se det igen. Svenja. Hold bare blive her. Og den er nuttet. Thomas og Lukas. Ej, hvor er den nu? Man kan se. Okay, hvis I vil med at se de mange billeder, så går jeg og så Kom med. Hey, hey. Thomas og Lukas. Hvad? Ja, skrevet. Hvordan ser du det? Kan man lige så godt tydeligt se. Du kan tydeligt se, at det ikke er skåret væk. Elefant. Tag en telefon. Hvem har lyst til at ringe til nogen? Time of out. Soldiers begin. 3, 2, 1. Bang. Fuck. Der er ikke krig. Hvorfor er det billede så? Elefant. Næshorn. Og elefant og næshorns horn. Jeg ved, Det har jeg. Vågen! Ej, prøv at se. Kom lige. Det billede. Nej. Jeg se reptiler der. Zoom ind. Da. Fuck, det er alt lyst. Ja, billede. Sæt for en anden vinkel. Og så har man, det har vi gjort med. Og han var mærkelig fisser der. Ja. Så tager vi der det. Fy for helvede. Lad kom. Lad os gå igen. Banana bus. Banana bus. Wow.
Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana. Bukuro. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Kan du regne? Farlige dyr. Der står dangerous animals. Ja, det har jeg forklaret mig af. Ja, hvad har du så ikke noget hegn på det? Men Man må godt gå derind, det er bare en, der er skid. Hvad plejer der at være derinde? Hvorfor vil du ikke få dig hen til papegøjen? Banana bus. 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 Sådan der. Banana bus. Kom. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Oh fuck, den gik væk. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Oh, banana bus. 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 Se, der er miner herinde. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Vi skal også gennem den anden. Nej, du kan det her mit frø her. Jeg vil også gerne prøve at gå gennem den anden igen. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Banana bus. Oh shit. Og så ind i den anden. Banana bus. Banana. Oh shit, der er mark. Banana bus. Banana bus. Lige den tunnel. Kan ikke se? Så går vi tilbage. Banana bus. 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 Jeg vil bare sige, jeg er velkommen til. Nej. Nu stod der videoen så. Filmer ikke mere. Måske lidt i den anden video. Det kommer.